Maja er en af den slags kvinder, der typisk bliver solgt til prostitution. Hun er vokset op i et hjem med en alkoholiseret far, og moren forlod hende, da hun var 6 år gammel. Som 16-årig bliver Maja voldtaget af naboen. Hun bliver gravid og føder en søn, der straks efter fødslen bliver tvangsfjernet. Som 19-årig blev Maja solgt til et bordel i Danmark. Her blev hun holdt som sexslave i 4 måneder. Men hendes historie begynder ved det her hus i Litauen. En dag i 2004 blev Maja tvunget ind i en bil og kørt til huset her. I 4 uger blev Maja holdt fanget her og udsat for vold. Why was he hitting you? Maja bliver fløjet til Danmark og solgt til prostitution i Aarhus. And did they tell you anything about what you were to do in the house? Were you afraid of what they might do to you if you said no? Der er jo meget vold i miljøet, og kvinderne bliver udsat for vold, både fra bagmændene og fra dem, der køber dem. Det er ligesom en del af situationen. Mange af kvinderne bliver udsat for voldtægt. Det er både fra bagmænd, men også fra dem, der køber dem. Og i de færreste tilfælde er de interesserede i at anmelde. De er bange for at blive smidt ud af landet til et andet sted, hvor der er endnu mere usikkert. Så graden af vold er altså meget høj. De får rigtig mange tæsk. Tiden som prostitueret i Aarhus er så brutal, at 2 af de kvinder, Maja er spærret inde sammen med, en dag stikker af. De henvender sig til politiet, der henter Maja på bordellet. Hun får nu kontakt til Trine Lund. Jamen, hun har det rigtig skidt. Hun har været låst inde og er blevet misbrugt og tvunget til at være i prostitution, til at betjene en masse mænd, hun ikke kender, og ikke vide, hvornår det ene startede og det andet sluttede. Ikke haft nogen penge, så hun er rigtig glad for at komme væk derfra. Maja bliver udvist af Danmark og bor i dag hjemme i Litauen. Hun har vidnet i en sag mod bagmændene i Danmark, hvor en af dem blev dømt. Men den dag i dag lever hun stadig i frygt, fordi resten af den gruppe, bagmanden tilhører, stadig er på fri fod. Alexander Agabalian har ikke noget med Maja-sagen at gøre, men til os siger han, at vi kan købe kvinder fra de baltiske lande af ham. We have to find some solution to go and choose them. That's why I said around 20 girls have to be ready for that. Pictures we will get before. After that we'll go. Sometimes they send picture and it's not so good in the wheel. Same. Not same. Okay. So it's better to be there, see yourself, choose 7-8 girls from 20 and say, okay, we would like to get them. Efterfølgende afslår DR at gennemføre handlen med Alexander Agabalian.